flere tusind kilometer omkreds, så tror jeg ikke, at de der øer derude er særlig, hvis der endelig er noget som helst derude, hvis de er store nok til det, så er det sikkert fyldt med skrald og olieaffald og plastik og pis og lort. Okay. Det er, når der ligger sådan en stor by så tæt på. Og hvis det endelig er dejligt, så er der 100% proppet med mennesker derude. Og hvad vi sidder og snakker om nogen, så bliver det lidt. Jamen, vi kan jo finde ud af det, hvad hedder de? Pulau Seribu. Og så skulle jeg ikke have slået, hvis man skulle være med. Nå, jeg kan lide det. Men det er det heller ikke. Ja, det er det så sjovt, at de var lidt små. Jeg overvejer lige, hvor langt den der er. Ja. Det er ligesom at gå til Spanien og sådan noget. Ja. Sådan er det, det bliver også sådan at rejse nogle uger. Så kommer man der, og så bruger man måske en uge på at rejse tilbage igen, eller flyver tilbage. Så kan man altså godt flyve fra Bali dertil. Så kan man se, hvad der er. Det var sgu langt væk. Fra Tokyo. Hold da kæft, det er en stor verdensomrejse. Det er det. Det er det nemlig. Det er og vi er meget enige om, hvor vi skal hen, som på det her. Hvor længe? 3 måneder. 3 måneder? Kan I holde hinanden ud så længe? Det håber jeg. Ja, det er jo et eksperiment. Ja. Bryllupsrejse. Nej, lige snart. Madras, det hedder det ikke mere. Chennai. Chennai. Andaman Island. Der har jeg været. Ja, det Pissekoldt, mand. Hvad smukker? Ja. Er det der, hvor der er sådan en fjerd, man kan se? Ja, heroppe.